Det vigtigste i min HIV-behandling, det er selvfølgelig, at den virker. I valg af behandling er det vigtigt for mig, at min behandling er enkel at tage. Det vil sige en eller nogle få piller, helst en gang om dagen. Og så selvfølgelig, at det er en medicin, der ikke har nogen bivirkninger. Som det er nu. Det er rigtig, rigtig tilfredsstillende. Hvad angår forskning, så er det vigtigt for mig og for sikkert mange andre HIV-smittede, at man finder en kur. Udover det er det også vigtigt at finde nogle mediciner for de folk, som har fået resistens. Livet i dag som HIV-smittet er meget bedre, end det var i 1990. Jeg blev selv smittet i 1987, og de første mange år, der var vi jo sikre på, at vi skulle dø af den her sygdom. Og det var et hård belastning rent psykisk, og stigmaet var også meget større, oplever jeg dengang. Det er et af de vigtigste budskaber, vi har i dag, at vi kan fortælle andre, at vi som HIV-smittede ikke er farlige, at vi ikke smitter, når vi er velbehandlet. Og det er simpelthen den største succes, vi har fået i den her behandling.